GOG TV præsenteres i samarbejde med Føtex Svendborg. Vi er faktisk rigtig godt tilfreds med kampen. Vi fik sådan lidt en mental opgave fra i går eftermiddags lige pludselig, både på grund af Midtjylland-meldingen, som gjorde, at vi lige pludselig ikke var sikre på vores anden plads, og selvfølgelig også kvæl Sønderjyskers flotte resultat i går aftes. Så det har været en mental opgave at blive klar på en anden måde til kampen i dag. Det synes jeg, at drengene er løst på et godt niveau. Så hæfter jeg mig ved en spillemæssig ting, jeg synes samarbejdet mellem vores meget, meget dygtige fireblok og vores målmænd var rigtig godt. Og så hæfter jeg mig ved, at vi er ved i rigtig høj grad at have en hjemmebane, som er slutspilsværdig. Det virker som om publikum også er været klar. Ja, den var helt fantastisk. Altså, vi spiller nærmest for fuld halv hver eneste gang nu, og det er bare super følelse. Ja, altså, jeg synes, vi spiller smart i dag. Altså, vi lykkes med de ting, vi har snakket om i forsvar, og får den nødvendige højden på de bedste spillerne, de har. Så synes jeg også, det var mange gule kort, og det var også, ja, måske nogen, inkluderet mig selv, skulle have haft 2 minutter, men vi snød os udenom i dag, så det var fint. Ja, det er klart, at når vi ikke får nogen udvisninger, så skal man kigge på, om man så også lukker tilsvarende få mål ind, eller man lukker 35 ind. Så kunne det godt være, at det havde kunne betale sig lidt. Men i dag er det et udtryk for, at vi er på forkant med rigtig mange situationer, og specielt Henrik gjorde rigtig godt i forhold til Torben Petersen, Trosen gjorde rigtig godt i forhold til Omar. Så jeg oplever det som et godt, hvad skal man sige, præsterende forsvar. Ja, men man bliver rigtig glad, når man som en af dem, der skal forestille sig at prøve at vinde nogle håndboldkampe, lige kan gå ind i hallen ved siden af og så se, at der er så mange mennesker, som slås på livet løs. I dag var det så også med sved, for at vi andre kan få en god dagligdag. Det er jo i sidste ende det, folk kæmper for, og der er vi vildt ydmyge og selvfølgelig helt vildt taknemmelige for, at så mange mennesker gør en så stor indsats, så kæmpe respekt for det. Ja, det er jo fuldstændig super. Altså, det er virkelig mange penge, og det tror jeg klubben. Det formål, de pengene skal gå til, det bliver helt perfekt. Det er en sjov opgave. Nu skal vi første omgang finde ud af, at Midtjylland stadigvæk sidder på onsdag. Hvis vi gør, så bliver det jo sådan et eller andet opgave med selvfølgelig at få doseret nogle folk, stadigvæk vinde håndboldkampen, og i et eller andet grad stadigvæk blive den gode gænge, vi synes, vi er i, så vi ikke giver alt for meget afkast på de gode processer, vi er gang i. Ja, men de har jo mistet de største profilerne, og ser ud som, de har det lidt tøft, så det tror jeg bliver en hjemmesejr til os. Vi skal bare ud og spille på os mere selvtillid inden mod slutspillet.